Hej YouTube. Så spiller vi mere Daisy. Bare ind på en anden server den her gang. Og grunden til at jeg skiftede server, den var lidt kedelig. Det blev lidt kedeligt den engelske der, så jeg skiftede en anden til noget andet. Men i hvert fald jeg er inde på en ny engelsk server. Og det er så virkelig nemt at finde biler i. Men man kan jo se, hvor meget jeg fejler. Det er ikke så god til at køre bil. Det er heller ikke i virkeligheden. Man skal jo køre herude. Det er jo sådan, alle de andre ikke kører ind i gamer. Og jeg har haft en sniper, men jeg droppede det hele, og jeg synes ikke, jeg var... Sniper synes jeg ikke, der var så godt til mig. Jeg er ikke så god med sniper. Så derfor har jeg taget et andet våben. Så en RPK. Og så har jeg så 2 magasiner, bandage, blowback og et telt, bønner, magasiner til min pistol. Altså, jeg har den her G17. En sodavand, blå og alt muligt. Men i hvert fald, I skal jo bare skrive, om I gider at være hvis I gider med ind og spille med mig på den, så må I gerne det. I skal bare skrive det i kommentaren, når den her video bliver lagt op. Kører de 15 km/t. Og i går, da jeg gik herind, så da jeg kom herud, der kom der virkelig noget action. Der blev lidt skyderi. Men jeg flygtede så på grund jeg vidste, at han kunne ikke måle med, jeg kunne ikke engang se ham. Så jeg vidste jo ikke, hvor han ville gemme sig. Og satan. Lort der. Skik. Se zombie. Undskyld, jeg ikke siger så meget, så... Jeg kravler ret hurtigt, fordi at... hvis der nu er nogen, så kan de ikke nå, så... Ja. Jeg ved det, at der er nogen, men det kan også være, at de bliver lidt bange, hvis de ikke har så gode ting. Og der er og slog mig der. Der er 4 zombier. 4 zombier, der går derovre.
Okay, den var ikke låst. Og den har fuld benzin. Så kører vi ind mod en stor bil. Selvom det er jeg ikke så tryg ved. Ja, jeg er ikke så tryg ved det. Pludselig holder jeg med tiden. Der er gået en halv time siden jeg kom hjem. Kom hjem 13-14. Åben. Åben dog. Så gør vi den der. Kan den ikke åbnes? Så åbn dog for satan. Skide bare glasset. Det er ikke engang kommet ind. Kom en lort der. Og nu på grund af skød kan der blive tiltrækket af zombier. Eller kan folk høre, jeg er her? Men det mindste vi kan gøre, når vi skyder, det er at køre lovligt, ja. Flyt dig. Det der var så lovligt bare. Bare lige for en oplysning. Det var lovligt. Der var nemlig mere vej tilbage, så jeg skabte en ny vej. Og den stopper jeg lige her. Og det kan godt være, at jeg kommer til at jeg spiller lidt, mens jeg ikke optager. Men det er bare for at komme videre, hvis jeg dør jo. Så det vil jeg selvfølgelig filme, hvis jeg filmer og jeg dør, så vil jeg stadig lægge det ud. Jeg er ikke sådan en, der fuck, nu døde jeg, mand. Det skal folk ikke se, jeg er så dårlig. Og hvis jeg er dårlig, så kan jeg kun give jer ret. For helvede! Starter for en af. Skid! Det kan ske. Nej. Så sådan. Der har ikke været så meget i de her uges lige for tiden. For satan. Gå nu væk! Der er i hvert fald noget. Nej. Den slags Minecraft, tror jeg. Skid. Så er der en G17. Den har jeg ikke brug for. Den der kan jeg godt bruge. Nå, men vi ses YouTube. I må have det godt. Hej hej.